Og så sidder på VindPP i dag. Jeg har fået YT rank, som I nok kan se. Fuck, jeg dør snart. Ja, jeg har fået YT rank herinde, og selvfølgelig kan jeg tage YouTuber, bare ikke nu. Men ja, jeg vil simpelthen spille herinde, og ja, vi kan fly, vi kan i hvert fald flyve, og det er ret nice. Så kan vi se i PvP'en her, som nu er, altså det er dig, der er ved at nakke en. Nej, jeg prøver det. Den har så pænt jeg prøvede at uploade videoer i dag på The Blue Guys, men det kunne jeg ikke, fordi der skete noget med alt muligt optagelser. Det var egentlig også single player. Jeg har fundet fucking mange diamonds, by the way. Det er helt sindssygt så mange diamonds, jeg har fundet på den server. Galt. Jeg har fået fuld D-gear. Og internet og alt muligt. Ja, og mit hus det er uploadet noget langt derinde, hvis I... Og siger, jeg ramte ham. Ja, jeg ramte ham ikke sådan noget. Har du et hus? Det er på min single player. Ej, jeg har bare lyst til at kigge hele dagen lang i et svært. Se om du kan jail. Men det kan jeg ikke. Jeg gider ikke jaile. Hvad? Jeg gider ikke jaile. Jeg gider ikke. Så der. Men ja, det er i hvert fald dejligt at få YT rank. Jeg synes, I skal join den her server. Den er helt sikkert god. Det vil jeg ved, men og det er den også, fordi jeg har alle de her gear her. Og man kan få ved Lucky Machine, så kan man kan gå herover, så Lucky Machine, så kan man trykke der for 20 marater, så kan man se, hvad man får. Og jeg plejer altid bare at kigge den her vej. Jeg går fuldstændig og kigge den her vej. Vente og vente. Nå, inderbox, jeg ikke ved med nu. Lad os se. Ui, et sværd og pottet. Fastback og pottet på nogle diabooks, så det... Skal vi ind på en anden server, eller optager vi på den her? Vi kan... Ja, altså jeg er i gang med en tavle ind på den server, den kan vi godt gå ind på. Ja. Jeg tror bare ikke, vi kan optage det andet fra. Altså jo, jeg synes at hvis I skal join her server, jeg synes det er en rigtig, rigtig god server. Hvis I gerne lige vil se PvP'en, så kan jeg selvfølgelig lige ghost over her. Det vil jeg med at prøve at nakke mig. Hvis ham der rammer mig ned, fuck, jeg bliver sur. Og ved du hvad, prøv lige drenge, jeg kunne lige hurtigt med magi, og så kan jeg lige hurtigt ghost rundt i PvP'en. Jeg lægger måske lidt, sorry. Nå. Og sorry hvis der er lidt lag på den her server, det er simpelthen den her server. Ved du hvad, vi skal bare... Alle undtagen mig, eller YouTube kan I se, hvilket er ret nice. Så jeg har mere nej. Jeg kan tage lige hurtigt her over i nedersudel. Hvis I er ved at dø, og I ikke vil have, at der er nogen, der skal ske, så helt sikkert bare løb. Og så smid, skub bare i det her lava, for det er helt sikkert en fordel. Og sige nu, at det, fuck, jeg er glad for, at jeg fejrer resistance. Fucking svært, snart ødelagt. Nej, min sko, de er helt broken. Ja, styrer den her server, jeg tager bare lidt hurtigt kig. Men helt sikkert, tjek serveren ud, I kan. Det er Vas Gaming, han ejer. Ja, og så er der sådan nogle på kurser. Og så skal man nummer her. Det har faktisk ikke været her først. Så igennem her. Bare igennem det hele lort. Ja, så kan vi i hvert fald lave alt muligt. I kan tjekke... Men ham der Booby Plays MC. I kan i hvert fald tjekke serveren ud selv. Jeg har haft en inde på en server, der hedder fuck! Nej. Sådan der, så kan vi lige... Er du allerede inde på? Men det er jeg, så kan vi lige prøve at gå op i det her tårn her, hvis I gerne vil se det. Kan vi prøve her. Det er nok lidt hurtigt, hvis man flyer heroppe. Men i hvert fald, I skal ikke... Jeg skal lige give jer et sted, hvor man siger stop. I skal i hvert fald lige komme derned. Så I har made... I hvert fald aldrig, hvis I sidder her på papir, som I synes, det er sjovt. For det første, jeg synes, at... Fuck, jeg har faktisk ikke været derinde, men jeg synes i hvert fald, hvis I går op på bakken her, den her bakke, lad være med at hoppe derned, for I kan ikke komme op, så skal man fandme være god til parkour. Så skal man fandme være god til parkour, for man skal komme op, og så skal man også tænke op, fordi der står mange dernede, så... Jeg vil helt sikkert sige, at I skal tjekke serveren ud, jeg vil... nej. Men vil du ikke med ind på... Jeg synes, I skal i hvert fald tjekke serveren ud. Vi kan optage lidt mere i dag. Ja. Det var alt for The Blue Guys her. Jeg vil sige hej. Indtil igen kan vi runde de 5 subs. Det vil være meget, meget vildt. Du hopper ned lige foran mig. Jeg vil sige hej indtil igen. Hej.